Det gør han. Han har god grund til at være glad, stabschef i Ishøj Kommune, Jonas Mandorf, som leder af den afdeling, der arbejder for tryghed og kriminalitetsforebyggelse, er han naturlig nok meget tilfreds med, at antallet af anmeldte indbrud i Ishøj er på et historisk lavt niveau. Og det er en rigtig, rigtig god nyhed, og vi er rigtig glade for, at det hårde arbejde, der er blevet lavet herude i Ishøj, både blandt beboere, politi og kommune, og helhedsplan og boligselskaber, har båret frugt. Og det er en rigtig glædelig nyhed. Fra sidste kvartal 2013 til samme tidsperiode sidste år faldt antallet af anmeldte indbrud i Ishøj med en fjerdedel fra 213 til 161. Men selvom der er tale om det laveste antal i de 20 år, som Dansk Statistik har ført tal på området, så kommer succesen ikke helt bag på mandår. Altså generelt har der været en positiv udvikling i Danmark, så på den måde er det ikke overraskende, men den har været ekstra positiv i Ishøj, og det tror jeg skyldes, at vi virkelig har knoklet for at rykke på det her fra den enkelte beboer, og så til politi og til boligselskaber. Der har virkelig været en stor fælles indsats for, at vi skal have det her tal ned. Og det har vi fået, og det er rigtig godt. Især et tiltag har båret frugt i kampen mod indbrudstyvene. Og ikke mindst så er der rigtig mange beboere, der har taget sagen i egen hånd, meldt sig til nabohjælp, og på den måde virkelig har forebygget mange af de her indbrud. Hos netop nabohjælp i Vejleåparken glæder man sig også over de lave tal. I byens største boligkvarter har man i et par måneder knoklet for at få indført tiltaget, da i starten var henholdt villakvarter, men nu også er ved at gøre sit indtog i etageejendomme landet over. Nabohjælp kan gå ind og hjælpe med at fortælle folk, altså, at de skal passe på hinanden. Selve ordet nabohjælp betyder ikke ret meget, men for mig det betyder, altså, at vi skal passe på hinanden, og vi skal hilse på hinanden, og vi skal være der for hinanden. Lige netop det øgede kendskab og fællesskab med dine medborgere i boligblokken kan være med til at forhindre indbrudstyvenes togter. Jo mere vi kan kende, hvem der kommer op i vores opgang, så jo mere sikre vi er. Hvis man ikke kender en, der ringer, så åbn lige døren og sig, hvem det er på trappen, og sig hej. Og så er den person, hvis det er sådan en tyv, så vil han have gengæld. Så kommer han ikke tilbage. Noget af det indbrudstyve kigger rigtig meget på, når de skal ud og begå indbrud, det er, hvad er risikoen for, at jeg bliver opdaget? Og hvis man tilmelder sig nabohjælp og hjælper med at holde øje med sin nabos bolig og sin nabos ting, jamen, så er det ikke så attraktivt at forsøge at begå indbrud, fordi så er risikoen for, at tyvene de bliver taget, den er simpelthen større. Så der vælger de at finde noget andet at lave sted for. Derfor kommer både Jonas Mandorf og Fodai Sanko med en klar opfordring, hvis vi sammen skal gøre en endnu større indsats mod ubudne gæster. Jamen, jeg vil i hvert fald opfordre alle beboere i Ishøj til på den ene eller den anden måde at få lavet nogle nabohjælpsaftaler. Altså, der findes jo en hjemmeside, der hedder nabohjælp.dk, hvor man går ind og melder sig til, og hvor man kan blive en del af nabohjælpsnetværket Ishøj. Og det vil jeg klart opfordre til, at man gør. Og så skal vi selvfølgelig generelt arbejde både i kommunen og med politiet med at generelt at forebygge kriminalitet. Og vi vil gerne have, der er nogen, der tilmelder sig endnu mere. Vi vil gerne have nogle flere. Det er derfor her til sommer her har vi en hel del arrangementer, der vil komme. Og vi sender programmerne ud, sådan som beboerne vil, hvornår vi kommer til dem. Allerede nu er der godt 100 tilmeldte nabohjælpsordningen i Vejleåparken, og i Vildbanegård er folk også ved at melde sig under fanen. Og hvis tendensen fortsætter, så er der en fast tro på, at vi snart igen sætter ny positiv rekord for få indbrud. Det er målet. Det tror jeg, vi gør. Det tror jeg, vi gør. Men vi regner med det. Ishøj er min by. Jeg elsker Ishøj, og jeg vil arbejde for, altså folk får tryk her i Ishøj.